Hej og velkommen til Simple One. Jeg sidder her med et Dream Contact 17 tommer crash. Et crashbækken, som trods sin størrelse på kun 17 tommer, har en ret god volumen, er forholdsvis blødt i anslaget og har et godt sådan punch-fokus. Så et faktisk ret godt around crashbækken, det vil jeg sige. Det her det vejer 1218 gram og har C-nummer D59435. Præcis det her kan du købe på Simple One.